Jeg elsker alt, hvad der foregår på en skærm og et lærred, og jeg tror selvfølgelig på det, jeg ser. Men jeg ved jo godt inderst inde, at det ikke er sandt alt sammen. Så nu er tiden inde til at gå fantasierne efter i sømmene. Der er kun ét at gøre. Jeg må have fat i videnskaben. Det er et nødvendigt eksperiment. Det er science versus fiction. I mange film er maskinerne begyndt at blive meget klogere end os. De hjælper os, de rådgiver os, og indimellem er de også begyndt at bestemme over os. Please put down your weapon. You have 20 seconds to comply. I computerspillene bliver modstanderne mere og mere snu og sværere at bekæmpe. Man kalder det kunstig intelligens, og det er selvfølgelig fascinerende, men også ret skræmmende. Jeg er jo ikke bange af mig, men AI er noget, der godt kan bekymre mig, og jeg synes, at nogle af vidnesbyrdene er foruroligende. Hello, Dr. Cotner. I'm ready when you are. But on the other hand... Fuck you. Jeg håber med andre ord, at det ikke er og bliver, som jeg tror og som jeg har set. Jeg har med andre ord brug for en forsker, der kan berolige mig. Jeg hedder Thomas Bolander og er professor i kunstig intelligens på DTU. Og jeg er især optaget af, social intelligens, altså hvordan vi kan lave social intelligens i robotter eller smartphones eller computer. Ideen er ligesom, at de her apparater, de også skal kunne begynde at forstå lidt af, hvordan vi mennesker tænker. Og da jeg lavede mit PhD-projekt, så handlede det lidt om noget andet i virkeligheden. Så handlede det om sådan noget med selvreferencer og introspektion, så hvordan en robot kan tænke over sig selv og sin egen rolle. Og så glæder jeg sådan undervejs i min forskning lidt over i det her mere med det sociale. Hvordan kan vi ligesom tænke over hinanden og andre og sådan noget. Og det var først egentlig senere, at det slog mig, at tingene hænger rigtig godt sammen, fordi i virkeligheden så det her med at tænke over os selv er noget, der kommer sekundært i forhold til vores evne til at tænke over andre. Og selvfølgelig er de her ting fuldstændig fundamentale for os mennesker. Det er, at vi kan forholde os til andre, vi kan forholde os til os selv, vi kan tænke over os selv. Og ideen er ligesom også, at fordi det er så centralt for os mennesker, så har det også en stor betydning i kunstig intelligens, hvis vi gerne vil have kunstig intelligenssystemer, som skal være sådan, rigtig intelligente. Jamen, i dag skal det jo handle om kunstig intelligens, som er jo to fantastiske ord i sig selv. Kunstig og intelligens, artificial intelligence. Og fra fiktionen har vi jo tonsvis af demonstrationer af, hvad det egentlig er. Og for mig går det tilbage til et bestemt punkt i 1968, da Kubrick og Arthur Clarke lavede 2001, rumrejsen over 2001. For der var der pludselig en teknisk indretning, en computer, der havde sine egne tanker. Lad os lige se et glimt af Hal. Hello, Hal, do you read me? Do you read me, Hal? Affirmative, Dave. I read you. Open the pod bay doors, Hal. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. What's the problem? I think you know what the problem is just as well as I do. What are you talking about, Hal? This mission is too important for me to allow you to jeopardize it. Ifølge 1968-filmen er det her i 2001, som for længst er passeret. Vi er ligesom ikke nået dertil endnu. Nej, det er måske meget godt. Ja, det kan man sige. Hvad er HAL et eksempel på kunstig intelligens? Ja, se, nu kommer vi jo så allerede ind i noget meget dybt, ikke? Fordi spørgsmålet er ligesom, hvad så, altså, hvornår er noget kunstig intelligens, og hvordan skal vi kunne genkende det? Fordi i princippet så kan man sige, at så længe vi ikke ved, om den er forudprogrammeret til alt det, den siger, eller ej, så kan vi jo ikke rigtig afgøre, ligesom, om der egentlig er noget intelligens inde bagved. Så også når man taler med Siri på sin iPhone, eller Google Home, eller Amazon Alexa, eller hvad man nu har, en eller anden digital personlig assistent, så kan man jo godt spørge om vej, eller man kan ligesom finde ud af, hvornår der går film i biografen, eller et eller andet, ikke? Men spørgsmålet er, hvor meget intelligens ligger der nede bag ved det? Fordi der er jo ligesom nogen, der har programmeret den til at kunne besvare præcis de der spørgsmål.
Og det vil sige, meget af det der, man får tilbage, er jo en form for dåsesvar. Så det vil sige, at niveauet af intelligens er måske ikke så højt, som man ellers egentlig skulle forestille sig. Det er ikke sådan, at den selv ligesom begynder at søge information sådan selvstændigt. Jeg kunne spørge Siri om, hvor længe jeg var på arbejde i går. Og i princippet så burde hun vide det, fordi hun ved godt, hvor jeg arbejder. Og altså, der er GPS, ikke? Og så hun kan ligesom se, hvor længe jeg har været på arbejde. Men jeg kan ikke få et meningsfuldt svar, fordi dem, der har ligesom programmeret den, har ikke tænkt over, at det var et muligt scenarie. Jeg kan ikke svare på det på din iPad, men du kan finde det i appen Fitness på din iPhone eller dit Apple Watch. Så der er alt det her med, at vi kan ikke altid bare se på adfærd og så sige, når man det her må nødvendigvis være noget intelligent. Fordi hvor langt kan vi ligesom gå i forhold til, at det i princippet kan være noget, der er fuldstændig forudprogrammeret. Det er selvfølgelig ikke det, som den her film portrætterer. Altså det er jo tydeligvis, den portrætterer, at HAL 9000 ligesom selvstændigt træffer nogle beslutninger og foretager nogle valg. Ikke? Så jeg er ret sikker på, at det er det, vi skal forestille os, at det er en rigtig kunstig intelligens, ikke? Den har nogle mål, og der er ligesom en mission, som skal fuldføres, og det er ligesom det vigtigste mål for den. Og så går den benhårdt efter det. Det er sådan en klassisk ting i kunstig intelligens, at det kan gå galt, når vi har et system, som er intelligent, men på en eller anden måde ikke intelligent nok. Eller vi tror, at vi tror, at det er nemt, fordi vi bare kan sige, når man, det er det her mål, du skal have. Du skal ligesom, den her mission skal gennemføres. Eller igen, min husholdningsrobot, jeg siger, nu går vi i biografen, så kan du ikke passe på børnene og sørge for, at de ikke laver ballade, og så kommer jeg hjem, og så er de bagbundet og med gaffatape for munden og sådan noget. Fordi så laver de ikke ballade. Det er jo rigtigt løst, alligevel. Og så måske ikke rigtigt alligevel. Og det er jo fuldstændig, og det er jo et gennemgående tema, utrolig meget science fiction, det her med. Altså spændet imellem det her med at sige, at jeg definerer, hvad et mål er, eller nogle regler for adfærd, og så bliver det alligevel på en eller anden måde fordrejet, fordi det er ekstremt svært ligesom at programmere de her systemer, og så sikre sig, at de opfører sig, som vi gerne vil have dem til. Der er også noget ved HAL, som jeg synes, man lægger mærke til, og som jeg synes er videreført i nogle andre robotter, som jeg forbinder med intelligens, og det er, at han har personlighed. Det er, at han siger til dem, at du ved jo godt selv, hvad der er galt. Det er jo sådan noget, en irriterende person gør. Det er jo ikke noget, og det synes jeg har ført videre i nogle af mine yndlingsrobotter, som har, synes jeg, det jeg vil kalde kunstig intelligens, men det er måske bare fiktion. Som for eksempel her i Star Wars, hvor C-3PO jo er meget irriterende. I've got to rest before I fall apart. My joints are almost frozen. What a desolate place this is. It's much too rocky. I've just about had enough of you. Be malfunctioning within a day, you nearsighted scrap pile. Han har jo personlighed, og det, for mig er det jo det, der, om det er en positiv intelligens, ved jeg ikke, men han har et eller andet. Er det også noget, man opererer med som kunstig intelligens, eller er det bare en fiktionsfigur? Nej, men man opererer også med det, men altså på en eller anden måde, så bliver det jo altid noget simuleret. Altså, fordi når du reagerer på de der kunstige intelligenser i science fiction, og så siger, om det her det er en god, eller det er en interessant kunstig intelligens, så er det jo sådan, fordi du reagerer på den der personlighed, du reagerer på noget genkendelighed. Mm-hmm. Og det er jo et eller andet sted, er det jo fake. Men lad os nu sige, at vi havde kunstig intelligens, som var så avanceret, at det udviklede en form for personlighed. Og det kunne man i princippet godt forestille sig, ikke? Men så ville det jo stadigvæk være usandsynligt, altså at den personlighed vil ligne en eller anden form for genkendelig menneskelig personlighed. Fordi så vil den personlige udvikle sig på hvad skal vi sige, robottens præmisser. Det vil sige, det kan være en eller anden form for meget sådan atypisk kombination af ting, som vi ikke rigtig som mennesker forstår. Men det er simpelthen bare, det er rasende svært, altså selv altså at skulle lave sådan en, hvad skal vi sige, R2-D2 i den virkelige verden, fordi det er selvfølgelig enormt svært at lave kunstig intelligens, der kan bruge sprog. Men bare det at lave, altså den der R2-D2, som det er måske næsten endnu, altså det er nok måske endnu sværere at lave den der, som ikke har et sprog, men som er sød, end det er at lave den, som har et sprog, men er meget irriterende og som totalt mangler situationsfornemmelse. Ja, så det er måske det, ikke? Fordi det, meget af det er det her med situationsfornemmelse og sociale kontekster. Og det er også noget af det, jeg er interesseret i min forskning, det her med, hvordan afkoder vi en social kontekst? Hvordan forstår vi, hvad der er det rigtige at gøre i en social situation? Hvordan lader vi være med at være irriterende og i vejen og forstyrrende og sådan noget, ikke?
Og det er bare, det er rasende svært, fordi det er enormt kompliceret, og vores forståelse af, hvordan vi mennesker kan de her ting, er også stadigvæk begrænset. Situationsfornemmelse er en interessant ting. Faktisk har vi et eksempel på en anden Star Wars-robot fra en af de mindre film, Rogue One, en robot, der hedder K2SO, som ikke har situationsfornemmelse. Congratulations. You are being rescued. Please do not resist. Når jeg oplever det her, så tænker jeg, nu har det, der måtte være robottens tankegang og AI, om hvad man end kalder det, har på en eller anden måde, den er for irriterende, og den er for perfekt, og den ved alt, og den ved, hvad jeg burde gøre. Så jeg opfatter den som en skolelærer, der irettesætter mig hele tiden. Ja, ja. Men det er også fake. Jamen nej, men det er måske netop mindre fake, altså fordi netop det her med mangel på situationsfornemmelse, det er jo faktisk noget af det, vi reelt ser masser af. Ikke? Så altså for eksempel på forskellige danske hospitaler, der har man hospitalsrobotter, blandt andet på Sygehus Sønderjylland. Og der er ligesom, nu har man sådan lidt begrænset, at nu får de kun lov til at tage ting ud i køkkenet og brugsaviser og sådan noget, fordi at så laver de ikke for meget ballade. Men i starten, da man tænkte, at de kunne løse alle problemer, så var der ret meget ballade. Altså for eksempel, at robotten går ind og tager elevatoren foran nogle ambulanceredder, der kommer med en hårdt og såret patient, ikke? Og hvor man tænker, at det er fuldstændig gag-gag, at den gør det, og andre situationer, hvor robotten bare går ind og forstyrrer nogen, der sidder i et møde eller taler i telefon, og så siger den, Tuk er ankommet, den hedder en Tuk-robot, så Tuk er ankommet, og det bliver bare ved med at gentage, indtil man reagerer, ikke? Og man sidder der og i et møde eller taler i telefon, eller andet. Det er fuldstændig meningsløst, ikke? Og det er fordi den kan ikke afkode de der sociale situationer. Den har netop bare det der mål, så det er jo lige princippet ligesom herret i rumrejsen år 2001. Ikke? Så den har en mission. Den har fået at vide, det her er din mission. Du skal aflevere den her blodprøve eller det her mad eller et eller andet. Det skal du aflevere på stue A313. Det er din mission. Og så sker der alt muligt andet undervejs, og det kan den så ikke forholde sig til. Altså, fordi så siger den bare, okay, men så skal jeg op med elevatoren, så går jeg jo ind i elevatoren, så kommer der nogen løbende. Ja, men altså, den forstår ikke engang, hvad det betyder. Vel? Og når den så skal aflevere den der blodprøve, eller hvad det nu er, så kommer den så bare ind og siger, her. Men det vil sige, den er jo intelligent, men ikke nødvendigvis klog, altså. Så den er intelligent, men intelligensen er stadigvæk begrænset. Ikke? Ja. Lad os sige, du har en robot, der er alene i verden. Altså sådan lidt som Wall-E eller sådan et eller andet, ikke? Så er det er dejligt nemt. Det kan vi godt finde ud af. Og det er også der, hvor kunstig intelligens sådan, hvad skal jeg sige, det er der, hvor forskningen er startet med at håndtere. Altså det er ligesom forestillingen om, at nu skal vi lave en robot, der kan løse problemer, og det kan den, det gør den i det, vi kalder en statisk verden. Det vil sige, at verden ændrer sig ikke, medmindre robotten gør noget. Så robotten ved hele tiden, hvordan verden ser ud, fordi ingenting ændrer sig. Og der er ikke nogen andre, der forsøger at forhindre den i at opnå, eller der er ikke nogen andre, der har mål. Og når vi så kommer til det der, hvor vi siger, jamen, der er faktisk flere individer i verden, end kun robotten selv, så opstår det problem, at så skal man forholde sig til de individer. Det vil sige, man skal sætte sig i deres sted. Man skal ligesom have en eller anden idé om, hvad de tænker, og hvad de forsøger at opnå. Og det er bare sådan, rent teknisk er det bare meget mere kompliceret. Og det er jo sådan noget, jeg er interesseret i at lave og forsker i, og selvfølgelig er vi mange, der forsker i det, men det er jo bare, det er jo ligesom måske sidste skud på stammen inden for kunstig intelligens, og det, vi er først lige kommet i gang med det her. Altså vi er først lige kommet i gang med at kunne gøre nogle meget, meget simple ting med socialt intelligente robotter for eksempel. Så der går jo lang tid stadigvæk desværre, inden vi har sådan, hvad skal vi sige, robotter, som sådan for alvor kan have social situationsfornemmelse, og hvis de nogensinde får det. Det håber vi jo. I Blade Runner, som angiveligt foregår i 2019, der skulle man have opfundet replikanter, som er robotter, der er helt selvstændige, og som til med har en drift af en eller anden art. Det er så ikke sket, det ved vi, men sker det, og er det kunstig intelligens, de skal have? Jamen, det vil det jo nok være, altså, fordi hvis vi er ude der, hvor man siger ligesom, at vi reelt ikke kan kende forskel. Altså, hvornår kan man se, om noget faktisk er en selvstændig intelligens, eller det er noget, der bare er forudprogrammeret? Og det kan være svært. Så nogle gange også, når man tester kunstig intelligenssystemer, så kan det være svært. Altså, det kunne være sådan noget som førerløse biler eller et eller andet. Så kan man,
så kan man teste, og de kan i princippet køre 400.000 km, og alt går fint, og så tænker man, at den har, altså nu har, den er intelligent, eller på den måde, som den skal være. I trafikken er den intelligent, ikke? Og men så ser man som for eksempel med Tesla, hvor der har været et par dødsulykker, hvor en Tesla på autopilot-mode hakker ind i en lastbilanhænger, som den tror er et motorvejsskilt, ikke? Og det er bare fordi, jamen, i de der tests, man har lavet, der har der aldrig været sådan en lastbilanhænger på tværs af vejen. Så man har ikke fået testet lige præcis den der situation, hvor at man kan være forvirret omkring, hvorvidt noget er en lastbilanhænger eller en motorvejsskilt. Og det lyder også absurd, men altså, årsagen er, at begge dele er sådan stor rektangulær flade med noget tekst på, lige meget om det er en lastbilanhænger eller et motorvejsskilt. Og derfor så kan kunstig intelligens faktisk let komme til at forveksle det ene med det andet. Et af de steder, hvor vi bruger AI så meget konkret i vores hverdag, er i fiktion, når vi skal underholdes af computerspil for eksempel. Fordi der kan vi godt lide at lægge noget ind. Vi kalder AI, fordi det giver os en fornemmelse af et menneskeligt modspil på en eller anden måde, en tilstedeværelse af noget, der kan tænke selv. Hvad vil du kalde brugen af AI i computerspil? Hvorhen er den på spektret af kunstig intelligens? For eksempel IO Interactive i Danmark er nu gået i gang med at bruge nogle noget mere avancerede teknikker inden for sådan noget planlægning, som er mere det her ligesom med Herre i rumrejsen år 2001, eller hospitalsrobotter eller et eller andet, hvor at du har et mål, og så kan du ligesom selv finde ud af, så får du selv lov til at finde ud af, hvordan du når frem til det mål, så du ikke er forudprogrammeret til en bestemt adfærd. Og det er klart, at det giver meget mere fleksibilitet. Det kan give en spilverden, som er meget mere dynamisk og interessant. Fordi så er de der computerstyrede karakterer, de der non-player characters, så er det i virkeligheden, så er det sådan individer i en vis forstand, som tænker over, hvad det er, de skal opnå, og de tænker over, hvordan de skal komme derhen. Det er ikke bare nogen andre, der har forprogrammeret. Det er faktisk noget, der sker ligesom i øjeblikket. Det er klart, det kan give en meget, altså meget større oplevelse af realisme. Nu når vi snakker om IO Interactive, så har vi faktisk været ude at besøge dem, og her er lidt om, hvordan de arbejder med kunstig intelligens. Når folk tænker på AI, så tror jeg generelt, at den første tanke, det er HAL fra rumrejsen 2001. Men det er slet ikke sådan, det er i spilindustrien endnu. Jeg tror, man er nødt til at forstå AI som noget lidt andet, når det handler om spil. Altså, man kan godt have AI, som er sådan noget, der udvikler sig, men det er ikke traditionelt det, man gør. Altså, fordi spil er i virkeligheden et medie, der minder lidt om film. Så det er meget drevet, og det er meget rigidt på nogle områder, og det er vigtigt, at det er forudsigeligt. Så hvis du har en AI, der kan alt muligt, og tage beslutninger, som er helt outrageous, så er det svært at spille. Vinklen er jo i virkeligheden, at NPC'erne eller AI'en i Hitman og i mange af de andre spil, som fungerer på samme måde, ikke lærer nye ting. Hvis de kan det, som udviklerne har beskrevet, og det er det. Og det er det så igen for, at man kan forudsige, hvad der sker, fordi at det så er en af betingelserne for en vellykket spiloplevelse. Ikke? Når vi modellerer AI til Hitman, så arbejder vi primært med to sanser. Vi arbejder med synsansen og høresansen. Og jeg kan lige vise, hvordan de fungerer. Denne her NPC, som jeg har valgt i scenen, han har sådan nogle view cones, som de hedder, som er en volumen, der er beregnet til at finde ud af, om han kan se de objekter, der er inde i eller ej. Og så kan systemet så opfange andre objekter, som er herinde, som vi har markeret til at være synlige. Så hvis jeg prøver at træde ind i hans view cone, så skulle vi meget gerne se herover i den liste, at Hitman han bliver synlig for den NPC, jeg har valgt. Lige nu kan han faktisk også se sin partner. Ikke mere. Der står så Agent 47 default, og det er så Agent 47's karakter, som bliver synlig for den her NPC, jeg har valgt herinde. Hvis jeg nu havde trukket en pistol her, så ville NPC'en kunne reagere på, at jeg kommer gående med en pistol og sige, du må ikke have en pistol. Det er for dårligt, eller hvad han nu gør. Og så kan vi så modellere hele oplevelsen ud for det. Så jeg kan prøve at tage en pistol ud, og så kan vi se, hvad der sker. Hey! You need to drop the gun! Oh, are we clear? Og det skete så udelukkende, fordi han kunne se mig her. Traditionelt set fungerer det sådan, i hvert fald i Hitman,
at vi har niveauer, som egentlig godt kan inddeles i et følelsespektrum, sådan at afslappet, ligesom, det er det, vi kalder ambient, det er det mindst vigtige. Og så er der et niveau under, som vi så beskriver som det niveau, hvor de ligesom bliver distraheret ud af den her almindelige adfærd. Det kan være, når du kaster en mønt, eller de hører en eller anden ting, som på en eller anden måde er scriptet ind i banerne. Så vil de så afbryde den her, som er beskrevet af leveldesignerne, for ligesom at gøre noget systemisk. Og så er der så et niveau under det, hvor som er, at hvis de nu opdager noget, som ikke var så godt, så skal de ligesom håndtere det. Og det kan være sådan noget med at skulle finde en vagt, som kan samle pistolen op og gå væk med den, eller hvad det nu kan være. Ikke? Men så er det så et niveau mere alvorligt. Og så det sidste niveau, stort set, det er så, hvor at alle er sure, ikke? Og nu vil de slås. Så har vi også høresansen. Og høresansen er modelleret sådan, at kan man sige, den NPC, der hører ting, kan forstå lidt om, hvad det er, han hører. Der kan jeg prøve at vise det ved at for eksempel kaste en mønt, som er en af de kendetegn, som de fleste nok kender fra Hitman. Start op igen, og så vælger jeg en mønt. Kaster den. Damn animal, mate. Ups. Og her kan man så se systemet opfanget, at der blev kastet et eller andet, som ramte jorden. Og herover kan vi så se i vores farvefelt, at lyden har spredt sig ud i scenen, sådan at NPC'erne kan høre det. Hvis hver NPC i et spil havde et formål, som var NPC'ens personlige identitet på en eller anden måde. Altså, jeg er kok, så jeg vil gerne stå i køkkenet og lave mad. Men jeg som spiller, jeg har taget alle knivene væk. Så skal NPC'en løse det, og det kunne bare være helt vildt sjovt, hvis man kan påvirke verden sådan, at den selv finder ud af at løse den der kakofoni af problemer, som du skaber i den. Altså, det synes jeg er meget fascinerende. Her kan man se, at det er AI, der er lavet for at reagere på noget. De tænker ikke så meget selv, de her figurer. Hvor i kunstig intelligens-spektret er det her? Hvor avanceret er det? Jamen, det er jo relativt lavt, altså, men det er det jo også, som han siger, af en årsag, altså, fordi det på en eller anden måde skal være forudsigeligt, og det skal være kontrollerbart, og de har en eller anden idé om, at det her skal udvikle sig på en bestemt måde. Så man kan jo sagtens lave kunstig intelligens, som på en eller anden måde, hvad skal vi sige, tænker meget mere frit, og meget mere frit ligesom kan beslutte sig for at forfølge nogle forskellige mål, eller lære erfaring for eksempel. Ikke? At det vil sige, at der ikke bare sådan en foruddefineret handlingssekvens, der bliver sat i gang, men at man måske går ud og udforsker verden, og så kan det være, at man finder en smartere måde at vaske bilen på, end at gå ind og hente en svamp, eller så tager man næste gang, så tager man 5 spande vand ud, fordi man ved godt, at man har brug for ekstra meget vand, eller sådan et eller andet. Altså, så der er jo masser af lag, som vi kender til, som er kunstig intelligens, som ligger over. Men meget af det der mere avancerede kunstig intelligens, det holder man sig også lidt fra, ikke kun i computerspil, men også nogle gange i den virkelige verden, hvis du vil lave robotter i en lagerhal eller et eller andet, ikke? Fordi at du, igen, du skal ligesom vide, hvordan du skal have noget kontrol over, hvordan de her ting de opfører sig. Ikke? Og ellers så skal du være meget, meget sikker på, at de er så intelligente, at de kun gør de gode ting. Altså, at den intelligens ikke bliver til noget dårligt. Altså, kombination af at have frihedsgrader og evnen til at tænke selv, at den så kun leder det gode ting med sig, og ikke dårlige ting. Og der kan man jo sige, også ud fra, ja, nu har vi snakket meget om, hvor det kan gå galt og gøre onde ting, og jeg ved ikke hvad, men altså, kig på mennesker. det gør vi jo også i meget høj grad, ikke? Og heldigvis ikke hele tiden, og heldigvis ikke også alle sammen, og så videre, men det er jo også netop, fordi vi har alle de her frihedsgrader, og vi kan træffe beslutninger, og vi er ikke låste som sådan. Altså, selvom der er nogle regler, som vi bliver bedt om at overholde, så kan vi bryde ud af de regler, og vi kan have alle mulige skrubler om, hvorvidt vi skal gøre det eller ej. Men AI i spil er jo sådan set slaver, der gør fuldstændig, hvad vi har sagt, de skal gøre, og ikke noget som helst andet. I de fleste spil, ja. Meget af science fiction er jo, og robotter er jo, det vi har set, er jo sådan gentagelse af den samme bekymring, gentagelse af den samme idé, David og Hal og Blade Runner er de samme ting, vi tænker over. Men der går omkring sådan nogle som dig, forskere og videnskabsfolk, en idé om, at videnskabsmænd er sindssyge. Det hedder mad scientist-kliché. Yeah.
Og det optræder faktisk, da jeg begyndte at lægge mærke til det, i tonsvis af film. Tit meget dårlige film, men hvor videnskabsfolk fremstilles som absolut maniske og meget dystre og mærkelige. Vi har et eksempel her på en af dem. Det var fra, det er fra filmen Darkman, som kom for en del år siden, som ikke handler om AI, men som handler om at lave kunstig hud. Men hvor Liam Neeson spiller en videnskabsmand, som arbejder med noget vanvittigt. But Dr. Westlake, why now? The dark. Oh, of course. The dark. I think the synthetic cells are photosensitive. This is unbelievable. What is it about the dark? What secret does it hold? Det er jo ikke selve eksperimentet, det handler om, den der fremstilling af videnskabsmanden eller forskeren som en sådan manisk type. Er det en irriterende kliché, eller kan man genkende noget i det? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg genkender det så meget, men jeg tror, noget af det måske genkendeligt i form af at man kan få skyklapper på i forhold til noget forskning, og ligesom have svært ved at se de potentielle negative konsekvenser. Men der kan også være sådan en tendens til, at dem, der sidder og udvikler teknikkerne, har rigtig meget fokus på, hvor meget godt det kan skabe, og lidt glemmer at tænke på, hvad der kan være negative konsekvenser. Og nu skal vi ligesom bare have det her ud så hurtigt som muligt, og nu kan vi lave den her intelligente maskine og sådan noget. Ikke? Så lad os sige sådan noget på YouTube, hvordan du har algoritmer, der udvælger, ligesom, hvad der bliver foreslået, du skal se. Og der har vi jo set nogle negative konsekvenser med, at så får man præsenteret noget indhold, som kan forstærke en eller anden ekstremisme, eller der kommer meget opmærksomhed på noget, som er meget voldeligt, og så får de ligesom højere prioritet, eller sådan. Og det er ikke nødvendigvis med til at skabe den verden, som vi gerne vil. Og det kan, sådan noget opdager man nogle gange lidt sent, desværre. Så på den måde kan man godt sige, at nogle gange så er videnskabsfolk kan måske godt have den der tendens til at blive overbegejstret. Altså måske mere overbegejstret end direkte manisk. Jeg ved ikke, det er måske to sider af samme sag. Det kunne godt være. Ja, så nu prøver jeg at sidde og forsvare det her. Så måske er der noget rigtigt i det. Og så er der selvfølgelig nogen, der står uden for at analysere teknologi, som er teknofilosofer eller antropologer. Der er også folk, der sådan kigger udenfra ind på den her teknologi, som nogle gange sådan er meget mere skeptiske og meget mere fokuseret på, alle de her ting, der kan gå galt, og vi skal passe på. Ikke? Og der kan godt opstå sådan lidt en spænding imellem dem, der vil udvikle teknologien og få den ud. Og nu, altså, lad os nu bare, og så videre, ikke? Kom der ud af, og så dem, der står, og ikke nødvendigvis er dem, der udvikler teknologien, men som er mere forsigtige. Og man kan, i princippet ser vi det jo også i forhold til industrien og politik og det omgivende samfund, altså for eksempel med førerløse biler, at nu skal vi have de her autopiloter ud på vejen og sådan. Ja, der dør et par stykker en gang imellem, men værsgo, her er den, ikke? I science fiction er der tonsvis af drømme omkring ting, vi gerne vil have, og så kan man være bekymret for det, og det er der mange af historierne, der går ud på, men vi drømmer jo også om at få de der ting, som vi gerne vil have, og der er science fiction bare nogle gange lidt forud for os. Synes du, at science fiction nogle gange lægger sådan et bånd på udviklingen, og at vi ligesom ser for negativt på det? Det er i hvert fald med til at påpege de problemer, der kan være, og nu har jeg også siddet her og fået nævnt en hel masse negative ting, og alle de der ting, man skal være opmærksom på og på vagt over for, og alt det, der kan gå galt og sådan noget, og selvfølgelig skal man være det. Men det betyder jo ikke, at den teknologi som sådan er en, vi egentlig så hellere vil undvære. Der er et potentiale i kunstig intelligens, der er ingen tvivl om det. Og der er de her farer, og selvfølgelig skal vi ligesom ikke stoppe med at diskutere de her potentielle negative konsekvenser. Og på den måde er det jo fint, at vi har science fiction, og vi har folk udenfor, og kunstnere osv., som siger, hey, venlig, har I tænkt over det? Fordi så skal vi tænke over det, og så skal vi løse det, men jeg tror også, vi kan løse det.